det kan hurtigt brænde sig af, fordi konditionen er ikke, de er vant til at løbe, altså. Græsset. På en måde er nok godt nok, de kan være at bevæge sig, altså. Fordi de har krudt til at vise sig. Stop. Han var tro på at skulle sætte sig til redning nu her i sidste uge, men det er ikke blevet endnu. Så er en, der købte den anden sidste uge. Jamen det er han nok. Der er den så til gengæld også nem og omgængelig. Det har han så været hele tiden. Det er de alle sammen. Hold op med at komme herhen til mig, du. Gå med dig. Kom. Gå med dig. De virker meget omgængelige. Jamen det er de jo også. Det er de racermæssigt jo også. Men altså indrømme jeg, at jeg kunne godt bruge sig mere til. Altså. Det er altid interessant, det hvor der er nogen. Jamen den er da utroligt flot, det er han da, men det er jo igen, nogen kan finde på at ikke vil have ham på grund af, at han ikke har blissen, ikke også? Det er forskellige af bevægelsen, eller er det? Jeg kan da huske som yngre, der kigger på islænder, og kigger på farven, så ham den gamle iser, så hvad fanden der bildt med ind, islænder har ingen farve. Den er så også aldersmæssigt helt klar til, eller det er 4 år der også, men